Jeg fangede mig en fisk i dag, jeg synes den smagte af bjørn. Så du kan nok forstå, jeg er ovenpå, for jeg troede den ville smage af børn. Bummelum bum bum, det er min fiskesang, kom og prøv min fiskestang. Du kan nok forstå, jeg er ovenpå, for jeg har selv fanget fisken. Vi starter med at klippe fisken op. Derefter klipper vi op ad siden på fisken for at komme ind til endevoldene. Her kan du se milten, som er et organ, hvis primære funktion er at bekæmpe infektioner. Skærer vi milten ud. Her prøver vi at komme længere ind i fisken. Her frigør vi fordøjelsessystemet. Her frigør vi leveren. Her skærer vi fedtfinden af. Her skærer vi øjet ud, som fisken bruger til at orientere sig.
Nu skærer vi hovedet af Gunnar. Nu prøver vi at komme ind til hjernen. Start twerking like Miley. Like Miley, start twerking like Miley. Go, twerking like Miley. Go. Fisk, det er frisk. Frisk, fisk er bedst. Nu tager jeg lige en nu. Kom der op med dig, dit lille dyr. Dumme dyr. Dumme dyr, mand. Du skal snakke ordentligt til Gunnar. Jeg skal lige facetime. Jeg er hjernedød, men jeg har en sød lille kone, der passer mig. Hun er altid frisk på steinfisk, hun vil sikkert også stein for dig. Bummelum bum bum, det er min fiskesang. Kom og prøv min fiskestang. Hun er altid frisk på steinfisk, bare ikke hvis den er lavet af lakrids. Ja, det giver sådan røg i køkkenet.